Det her klip er sponsoreret af Otze i samarbejde med Uffe Bæk. Jeg synes, det var utroligt dårligt. Rigtig skuffende. Og siger meget godt noget om, hvilken situation vi er i lige nu. Vi er nødt til at arbejde hårdere, og vi skal arbejde i begge felter for at komme tilbage. Og det må vi sgu arbejde hårdt på, for ellers så er det noget lavet lort. Man kan sige, at selvtiden den strutter ikke sådan ligefrem ud af os som hold. Hvad er det for nogle ting, du sådan tænker, der skal til, for at man ligesom får gravet sig ud af det hul der? Vi er jo et hold. Altså, vi er nødt til at stå sammen, og vi må se det her som en rigtig stor udfordring. Og kan vi bestige den, jamen, så jo længere vi kommer, jo stærkere bliver vi sammen. Så det er det, vi skal. Det kan ikke nytte noget at pege fingre af hinanden og svine hinanden til. Vi er nødt til at bakke op om hinanden og komme ud af det som en enhed. En af de ting, som man måske kunne glæde sig over i dag, det var, at du fik dine første minutter på banen i den her Superliga-sæson. Det var vel rart for dig at komme ind og mærke græs igen, måske? Jo, det var det. Men altså, jeg spiller jo også for at vinde, så jeg er selvfølgelig pisse sur og skuffet også. Men selvfølgelig, det slår stadigvæk at sidde på tribunen og ikke at være en del af de præstationer, vi har. Så jeg håber, jeg kan være med til at komme ind og vende billedet også. Det er jo en klar ambition for mig.